velkommen til Japansk Taste Test! Jeg havde lige ret ting. Du har lige ret ting, det er selvfølgelig rigtigt. Mm. Ja. Vi har købt afsindigt mange fjollede, mærkelige, underlige, klamme, lækre snacks i Japan. Og jeg siger jer, den her gang er jeg forbløffet. Japan har ultimativt de mærkeligste snacks. Hvor end man går ind i Japan i en butik eller et eller andet, kan man finde nye mærkelige snacks. Så nu har vi bare sagt stop, fordi vi har allerede købt alt for mange snacks. Jeg vil gerne starte. Okay. Det første, vi starter med, er simpelthen en pizza, der ikke behøver at være på køl. Det er klamt. Jeg synes, det er så klamt. Hvordan kan ost ikke skulle være på kød? Køl? Hvad? Det virker ulækkert. Hvorfor er den helt firkantet? Åh, ikke mit hår. Den ser da meget spændende ud. Ser du lige? Ej, nu kommer der lidt en klam smag. Det smager sådan dansk dårlig ostemad. Prøv lige at se det her ost. Nej, nej tak. Den var tør, og det føles ikke som om det var ægte ost, der var på. Jeg giver den 2 ud af 10. Det gør jeg også. Dårlig start. Min tur! Jeg fandt den her sliktandpasta i en eller anden butik, og jeg glæder mig så meget. Det ser så mærkeligt ud. Nej. Skal vi børste tænder med den? Vent lige et øjeblik. What the flip? Ej, hvor sjovt. Prøv lige at holde den her, Mika. Der er en tandpasta her. Så. Var det børsten, du lige satte på? Ja, og det er slik. Hvad sker der? Hvor er det sjovt. Nej. Ej, du børste ikke tænder med det. Stop. Det er vildt godt for tænderne. Nej, det er ikke godt. Der knakker en tand. Det er det mærkeligste slik. Ej, nej, ikke mere tidsmin. Ej, stop. Altså, hvem køber en tandbørste og børster tænder i sukker? Det gør vi. Ja. Jeg giver den 3,5 ud af 10. Jeg giver den 2 ud af 10. Det næste er disse mærkelige nogen. Og som nok kan se, så ligner det, at der er blå jordbær. Det sjove ved den her test er, at vi kan ikke læse noget af det, der er på. Det er super smart. Ej, jeg glæder mig faktisk virkelig til dem der. Ej, det ligner bare sådan nogle æg. Lugter af gammel yoghurt. Det er så dem, der nede i. Nej. Det er tørrede jordbær. Det er et ægte jordbær derinde i. Og det der rundt om, det er chokolade. Kan du lide det? Det er et meget flot stykke slik. Jeg får lidt kvalme af det her. Mm. Hvad vil du give det? 4 ud af 10. Jeg vil give den 3 ud af 10. Mops! Candy popcorn med M&M's. Vi så den i det store supermarked, der hed Mega Donkey, hvor man kunne købe alt. Der var både de her i Oreo, Snickers og M&M's. Ja, der er. Wow, de er seje og grimme, egentlig, når man tænker over det. Det er simpelthen popcorn med M&M's smag. Det er altså lækkert. 3, 2, 1. Man tænker ikke over det M&M's. Man tænker mere bare chokolade. Men så igen, når man lige får de der M&M's'er. Men så igen, så når man lige rammer tunge signalerne. Jeg synes, de er gode. Synes du det? Jeg synes, de er røvkedelige. Er du seriøst? Jeg vil give den her 9 ud af 10. Jeg giver den 5,5 ud af 10. Vi er meget uenige i dag. Ja! Ikke tage dem fra mig. Dem her har jeg glemt mig til, Jasmin. Det siger du ved alt. Alt, hvad der er mærkeligt slik, elsker jeg. Og de er på engelsk. Wow. Planet gummy. Vi skal spise små planeter. Det er nuttet. Kawaii. Lugter meget syntetisk. Just the way I like it. Åh, satisfying. Vent lige et øjeblik. Er der ikke engang noget på? De er bare blå. Ej, hvor fake news. Det er sned. Det var bare på den her, der var land. Plus den går i stykker, når man prøver at tage den ud. Prøv at se, den bløder indeni. Ups. Hvad laver du? Er I klar? Kan du lide den? Jeg kan ikke godt lide den. Det er mere det, at man ved ikke engang, hvad man spiser. Det er så kemisk. Og det er så blot. Hvorfor er din tunge så meget mere blød end min? Jeg tykker meget mere på mad, end hvad du gør. Her ser I det næste, vi skal smage på. Det er sådan nogle sprøjter. Ja, ja. Wow, så spændende. Wow. Ej, hvor er det flot, det her. Men igen ser det ret syntetisk ud, ikke? Det er jo meget. Er vi klar til at smage? Og det er mærkeligt. Ej, okay, det er ikke godt. Det smager ikke godt. Okay, jeg skal også lige smage den røde. Den er også dårlig. Fy føj, hvad var det syntetisk? Jeg giver den 2,5 ud af 10. Jeg giver den 2 ud af 10. Nå, det er sødt. Nu skal vi til noget, jeg virkelig har glædet mig til. Disse! Det var bare for sjov, jeg har glædet mig til dem. Det forstår jeg ikke. Selvfølgelig har jeg ikke glædet mig til de her, det var det klammeste på jorden. Det her, det er røde blæksprutte. Ja. Her kan I se i bagsiden. Røde blæksprutte. Ellers tak, du gamle. Jeg er i chok. Men nu skal man lige huske på, at det er mad. Folk køber det her, så vi kan sagtens spise det jo. Når man spiser de her ting i de her taste-tests, så tænker man, at man bliver syg af det her. Folk køber det her og snakker. De snakker det her.
Det smagte af en blanding af sild og super saltet makrel. Og så konsistensen er rigtig blæksprutagtig. Det var faktisk rigtig klam. Jeg giver den stadig 3 ud af 10. Jeg giver den 2 ud af 10, fordi man kunne godt... Nej, jeg giver den 1 ud af 10. Jeg kan ikke give den 2 ud af 10. 1 ud af 10. Please, vælg noget lækkert. Okay, Mika, du sagde vælg noget lækkert. Og jeg siger, jeg ved ikke, hvad det her er, men det ser ikke særlig lækkert ud. Det er godt. Du har købt mad til fugle. Ej, kig lige. Radiser. Det er radise. Men det ligner sådan noget syltet radis. Jeg kan ikke mere. Nej, undskyld, jeg skal ikke lugte. Jeg skal bare have det overstået. Du skal give mig et stykke, og så er det det. Det stinker så meget. Hvorfor ligner det der savl på den? Prøv at høre det her. Den er virkelig crunchy. Wow. Nogle af dem vil måske sige, at vi overdriver. Men I har ikke smagt det, vi smager lige nu. Det er ikke sjovt. Den smagte bare sur sok. Derfor skal vi også til noget godt. KitKat. Og vi har simpelthen fundet KitKat med fersken. Og der var altså rigtig mange forskellige smager at vælge imellem. De elsker åbenbart KitKat i dette land. Sådan en lille godbid her. Så er nuttet. Selvfølgelig skal det være nuttet. Det smager super meget af... Fersken. Jeg tror, jeg vil give den sådan 5 til 5,5. Jeg giver den 6 ud af 10. Jeg begynder at have det dårligt til smule. Jeg ved ikke, hvad det er. Der står bomme på. Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, det er sikkert mega stærkt. Ej, det smager sygt godt. Ej, mums. Det er en kæmpe, kæmpe ostepop. Nej. Jo. Det smager da ikke ostepops. Jo. Jeg kan ikke lide ostepops. Du kan godt holde din mund. Okay. Jeg giver den 4 ud af 10. Jeg giver den 8 ud af 10. Jamen, lad os bare hoppe direkte videre. Seaweed rice crackers. Det vil sige, det er tang ris kiks. Hvad? Det er jo så mærkeligt, det her. Altså, det er jo sådan lidt sushi vibe, man får. Jeg hænger bare fast i min mund. Jeg skal hen til toilettet. Det der, det går ikke. Det går ikke. Er det ikke for det der tang ud? Altså, skal jeg ringe til en ambulance, eller hvad vil du have? Det der tang og den der fiskesmag, den sidder i mine tænder stadig. I don't like it. I love it. 1 ud af 10. 1 ud af 10. Det her ser til gengæld lækkert ud. For real. What? Ej, det er simpelthen for klam, hvis det bare er sådan noget glasur, man presser ud i munden. Det er slimy. Ej, Mika, prøv at se. Ej, hvad sker der, Jasmin? Ej. Jeg kan ikke tygge det. Jeg får sådan et tyggegummi vibe. Jeg havde høje forventninger til den her. Nej! den bliver hård, den her. Det her, det er boiled quail eggs, kogte vagtelæg. Prøv at forestille dig at drikke det her vand. Det her, det er vitterligt mit marit. Jeg kan ikke så godt lide, at vi går fra sådan søde ting til æg ting. Er du klar? Nej, det er jeg ikke. Slut det, Mika! Det var bare kogt æg. Hvorfor fik du gåsehud så meget? Når jeg ikke kan lide noget. Altså, skal vi bare have alt det værste overstået? Ja. Yeah. Okay, fordi jeg har en overraskelse til dig. Ej, Jasmin. Jasmin har hele tiden sagt til mig, Mika, ikke kig på posen med vores taste test ting. Fordi der er noget, hun har lagt ned i, som jeg ikke måtte se. Jeg ved, det er enten fuglederkopper, snegle, heste, klo... Ej, okay. Hvis du bare lige lukker øjnene, så viser jeg bare lige til folk derude, hvad det her er. Jeg ved godt, det er laver eller et eller andet. Jamen, jeg har ikke tænkt mig, at det skal ikke ud i min hånd, mens jeg lukker øjnene. Stop. Ej, jeg ved ikke, om jeg kan. Stop! Jeg får kvalme. Jeg får kvalme. Der er med dine hænder. Kom lige med din hånd. Du nej, jeg har ikke, ikke. Du kan godt holde den i den her. Nå, er det inde i en glas? Ja, ja, det er inde i en plastik. Luk øjnene. Jeg kan ikke. Jeg tror, jeg har fundet ud af, at jeg har arachnofobi. Jeg har synes mareridt om edderkopper. Men du ved ikke, om det er en edderkopper. Jasmin, jeg kan ikke have den i min hånd, uden at vide, hvad det er. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det! Du ved godt, det ikke kommer til at ske. Du kommer heller ikke til at gøre det. Okay, det kan jeg ikke. Ej, jeg begynder næsten at græde nu. Det her, ikke også? Det er den værste taste test. Please like videoen for vores skyld. Så skal vi prøve at få smagt på den her. Det handler bare om at gøre det. Man skal bare lige tage fat i et ben. Okay, vi bliver bare lige nødt til at holde den først, tror jeg. Bare lige lære den at kende. Det er den største edderkop, jeg nogensinde har set. Til jer derude, der ikke ved det endnu, så er det en tarantel. Zebra tarantel. Her er den. Tak for det, Jasmin. Tak for lort. Jeg er så bange for edderkop. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her lige nu. Jeg ved ikke, om man kan se det her, men der er hår på. Der er bogstaveligt talt hår på. Det her, det er det værste, du nogensinde har gjort mod mig. Jeg er bange for at brække mig, Mika. Okay, er vi klar? Mm, den her saltet. Ej, du kan smage det. Jeg har lige spist halvdelen af et ben fra en fugleæderkop. Fugleæderkop er ikke lækkert. Jeg føler, jeg har hår mellem tænderne. Jeg ved godt, folk spiser mere af sådan en fugleæderkop, når de laver video om sådan noget her. Prøv at høre, et halvt ben var nok for mig. Det må jeg bare acceptere. Tænker du gjorde det her? Jeg er i chok over, at du lige bed den halvt over. Jeg giver den minus 650. Jeg vil nok sige, at det er en 10 ud af 10.
Det var super lækker. Super sprød. Så er det godt, at vi forhåbentlig kan gå videre til noget, der er lidt sødt. Altså, vi ved ikke engang, om det er slik, der er i her. Ej, jeg gider ikke mere. Er det et æg? Ej, var det klamt. Ikke brækker. Den giver jeg en halv ud af 10. Den hopper jeg med på. Det er efterhånden ved at være aften udenfor. Og vi har tre ting tilbage. Det her, det er en eller anden form for kiks, men der står curry på. Jeg tror, det er chips. Nej, chips. De ser faktisk ret lækre ud. Ja, de gør. Lidt pomfrit-agtigt. Meget sprøde, men også... Meget tørre. Smager sådan lidt af croutoner. Kedelige, usaltede croutoner. 3,5 ud af 10. 3 ud af 10. Jeg synes ikke, de smagte det. Næst sidste, Mika. Cherry slik. Al, hvad er det her? Det er sådan en pølse. Hvis I kunne mærke det her lige nu, ikke? Føles meget mærkeligt. Det er gelé derinde. Smagen lå på en cirka 7 ud af 10, men konsistensen fik den ned på en 2. Hold da! Det var en dårlig konsistens, så. Ja, meget. Det var som om at spise en slatten pølse. Jeg vil give den 3 ud af 10. Hvorfor ikke? Mika, så er der én ting tilbage. Den ser meget, som du vil sige, nuttet ud. Kawaii! Kawaii! Åh nej, det er sådan noget, man skal bygge. Åh nej. Okay, vi har fundet ud af, hvad man skal gøre her. Man skal tage pose 1 ud med det her pulver. Det smager mærkeligt. Så er der den her. Så. Den dingler. Ej, det blev lilla. Nej, hvor sejt. Ej, det gør det mere lyserødt. Eksplosion i munden af surhed og sødhed og mærkelige ting. Det smager jo af vindruer. Og så skulle den tredje pose ned i den her. Jamen, så er det jo bare det. Hawaii. Det er simpelthen for syntetisk. Ja. Vildt godt. Synes du? Jeg tror, vi har fået nok sukker for i år. Og nok E-nummer. Wow, der har været mange E-nummer i alt det, vi har spist i dag. Men I kender os jo. I ved jo godt, at vi sikkert spiser slik igen i morgen, ikke? Ja. Men det var simpelthen sidste ting. Hold fast. Hvor synes jeg, at det var en sjov taste-test. Jeg tror, det har været den klammeste, vi nogensinde har lavet. Men det var sjovt, og det var en god oplevelse. Altid sjovt at have dig med her på min kanal. Tak for at være gæst. Så vil jeg bare lige sige, at fra nu af, så kommer kanalen ikke til at hedde Jazz og Mika, men den bliver lavet om til... Just kidding! Tusind tak, fordi I så med i den her taste-test. Vi håber, at I synes, det var sjovt at se en taste-test igen. Husk at abonnere til vores YouTube-kanal for at være sikker på at se vores næste videoer. Der kommer faktisk flere videoer her fra Japan-kanal, og de bliver super gode. Det gør de. Noget andet er jo, at vi har startet Simpe-prisen, og det er en kæmpe stor ting, og vi arbejder så hårdt på det lige nu. Så det vil betyde super meget, hvis I vil følge Simpe-prisen på TikTok og Instagram. Hvis du nu ikke har hørt om Simpe-prisen, så er det basically et awardshow, som hylder content creators på de sociale medier. Som vi har startet op, og de kommer altså til at hylde YouTube, Instagram, TikTok og Twitch, og det bliver super fedt. Men tusind tak, fordi I så med. Ha' det rigtig godt. Og vi ses på søndag kl. 10. Hej!